Så 5-6 timer. Ja. Ej, hun skal tættere på. Der er sådan 3,5 plus. Det er derfor, man siger, at det er svært der. Så har vi altså en, som er i sin karrierestart. Godt til bolden, yes. Så er det langt nok at lige, hva'? Det er fint til træne på dag. Sådan er den lige kæft. Mor, hvad er den lige kæft? Sådan er den. Der er mange år endnu til at lære det. Annelike. Det var godt, skat. Annelike. Sådan der, det er så godt. Hvad hedder du? Vi må selv tale meget om, at man skal have det sjovt og være så for Det var specielt. Nå, hvad hedder du? det? Selvfølgelig, når man træner meget, er vigtigt, og turneringer er vigtigt, osv.